Velkommen til nyhederne. I dag skal vi først høre om de to kæmper. Videre til genudsendelsen. Nej, nu skal vi se showet. Hej. Prøv at se et dejligt resultat, vi har her. Med rensdyr, junkie, hasaber med navler, Pikachu, en gris, en leopard, en hund, en lidt mindre og større hund, og så den store dinosaur med brødlagen. Og så en enkelt lille mus. Og så vores firmabil. Hvad er det, der kommer? Væk, det er en kæmpe! Det er en kæmpe! Hvad sker der dog? Junkie har sådan røg! Der går kaninen også! Vores firmabil! Slæk! Kom, vi flyver med helikopteren! Flyv! Han går hen mod os! Vi overlevede. Shit, hvad er det? A little pig in my pig.